Massagefortælling. Victor og snemanden. Nu skal I prøve en massagefortælling. Det betyder, at I skal være sammen 2 og 2. Den ene skal lægge sig ned på maven. Og du kan give dig selv lidt tid til lige at mærke efter, at du ligger rigtig godt. Og læg dig gerne med armene ned langs siden. Og hvis du får lyst til at lukke øjnene undervejs, så kan du bare gøre det. Og den, der skal give massage, sætter sig sådan cirka midt for. Senere hen kan det godt være, at man rykker lidt rundt for bedre at kunne nå. I skal begge følge med i historien og mærke bevægelserne, hvad enten man får massage eller giver massagen. Nu skal I høre om drengen Victor. Den her dag sner det, der hvor Victor bor. Det sner, og det sner. Og bevæg nu fingrene i en duppende bevægelse fra hovedet og lige så langsomt hele vejen ned af kroppen til tæerne. Og forfra igen, lige så langsomt, helt op fra hovedet, hele vejen ned af kroppen, ned til tæerne. Victor ser ud af vinduet, og det er så hvidt og smukt udenfor, og han spørger sin mor, om han må gå ud og bygge en snemand. Det må han gerne, men han skal bare sørge for at få alt sit varmetøj på. Først tager han sine varme strømper på. Først den ene fod, masserer foden, både ovenpå og nedenunder. Og strømpen har tær i, så han sørger for, at alle tæerne kommer godt ned i strømpen. Så nu masseres tæerne en efter en. Så er det den anden fods tur til at få strømpe på, og masserer nu den fod, både ovenpå og nedenunder. Og tæerne skal godt ned i strømpens tær, så masserer nu hver enkelt af tæerne. Nu tager Victor sine støvler på. Først den ene fod, og han mærker, at de sidder rigtig godt helt op omkring anklen, og masserer nu den ene ankel. Og den sidder godt omkring læggen og skinnebenet, og masserer nu læggen og skinnebenet. Og så tager han den anden støvle på den anden fod, og den mærker han også sidder godt omkring den ankel, og masserer nu den. Og den sidder godt omkring læggen og skinnebenet, og masserer nu læggen og skinnebenet. Nu tager Victor sine skibukser på. Først på det ene ben, og masserer nu op ad benet, helt op til bagsiden af låret. Og så kommer det andet ben i skibukserne, og masserer nu det andet ben op til bagsiden af låret. Nu er Victor klar til at tage sin jakke på, og han kan mærke, hvordan den sidder godt nede ved linden. Så masser nu nede ved linden, ved at du bevæger dine hænder fra rygsøjlen og langsomt ud af. I en glidende bevægelse. Jakken sidder godt, og den varmer så dejligt på ryggen, helt op til nakken. Og masserer nu med en glidende bevægelse langsomt op ad ryggen, på hver side af rygsøjlen. Og masserer gerne, så du når hele vejen op. Så stikker han den ene arm ud gennem et ærme.
han mærker ærmet på overarmen. Masserer overarmen. Og underarmen. Masserer nu underarmen. Og hans jakke har handsker for enden af ærmet, så han stikker hånden i handsken. Masserer nu hånden. Og fingrene kommer ud i handskens fingre, og masserer nu hver enkelt finger. Så er det den anden arms tur. Han stikker den anden arm igennem ærmet, og han mærker ærmet på overarmen, og masserer nu overarmen. Og underarmen, og masserer underarmen. Og han stikker hånden i handsken, og masserer hånden. Og fingrene kommer ud i handskens fingre, og masserer hver enkelt finger. Så tager Victor en hue på. Lad forsigtigt hænderne glide fra toppen af hovedet og ned af baghovedet. Nu er jeg klar til at gå ud og lave en snemand, siger Victor til sin mor. Fint, siger mor. Jeg glæder mig til at se den. Udenfor ruller Victor en stor snebold. Elt nu forsigtigt på ryggen, og lad som om du samler en snebold på ryggen. Nu skal maven laves, og Victor ruller en lidt mindre snebold, og laver nu cirkelbevægelser på ryggen. Og måske kan den, der får massage, mærke, at cirkelbevægelserne får maven til at presse sig en lille bitte smule ned i underlaget. Nu er kroppen klar, og der mangler kun et hoved, og det laver han nu. Tegn med 2 fingre en stor cirkel på ryggen. Og hovedet skal have øjne, så prik forsigtigt med 2 fingre 2 øjne. Og Victor sætter en gulerod i som næse, så masserer forsigtigt en knyttet hånd ned der, hvor næsen skal sidde. Og til sidst er der munden. Tegn med 2 fingre en stor glad mund. Juhu, siger Victor. Nu har jeg lavet en snemand. Og Victors mor kigger ud af vinduet og smiler og vinker. Hun synes også, snemanden er blevet rigtig fin. Nu er historien slut. Og dig, der ligger ned, prøv lige at blive liggende et øjeblik og bare mærk, hvordan det er i kroppen, efter du har fået massage. Giv dig lige en lille stund til at mærke efter. Og dig, der har givet massage, du bliver bare siddende helt stille. Og nu kan du langsomt sætte dig op. Og se på den, der har givet dig massage, og sige tak for massagen. Og så bytter I, så den, der gav massage, nu er den, der skal ned og ligge og få massage. Rigtig god fornøjelse.